William, der er et døgn til, det gør alvor mod Apoel. På hvilke parameter skal I ligesom bonge ud for, at det bliver en god aften i morgen? Ja, på de fleste, forhåbentlig. Vi ved i hvert fald, at Apoel, de bliver båret frem af et hjemmepublikum, og de ved, at de skal, og så videre. Så det er klart, at vi ved, at de vil komme med en meget aggressiv start, og hele atmosfæren vil blive ret intens. Så klart, når man lige i hvert fald at være mentalt forberedt på det, altså der kan man sige, sammenlignet lidt med den udebanekamp, måske mod Brøndby også, kan man sige, det bliver egentlig atmosfæremæssigt, tror jeg, rimelig ens, også lidt overfaldsagtigt for dem. Så det med måske normalt at gå fra at være jæger til at være bytte, kan godt føles sådan lidt sjovt, tror jeg, for løver. Men vi skal være et bytte, der til sidst spiser. Og jeg håber, I har god appetit, så, men hvordan skal I være klar mentalt, som du siger, på de her første måske kvarter 20 minutter, hvor du tænker, at der kommer lige bravende? Nej, men det er det der med at være en lille smule kloge også, og gøre de rigtige ting, samtidig med heller ikke at bare sparke bolden væk og gå lidt sådan febrilsk og fryse lidt og bare sige, okay, nu tør vi ikke gøre noget. Det er sådan en hård, fin balance mellem at være sikker i de ting, man gør, og samtidig så også at vise de andre, at det er fint, I prøver at komme og skræmme os lidt her, men vi kan også spille fodbold, og så skal I løbe efter bolden. Du har prøvet det før hernede for 7 år siden, blev det selvfølgelig nogle erfaringer, du kan advare lidt om de nye holdkammerater måske. Hvordan har du ligesom brugt det til at sprede budskabet? Nej, det tager man kan sige. Nu har vi en træner, som også har prøvet det, og træner team, som er i erfaring omkring det her også. Så det har jeg ikke behøvet på samme måde. Vi har talt om det også, vi har haft et lille møde omkring det, og sådan siger, hvad er det her for en kamp, og hvad er det for nogle omstændigheder omkring den også, som gør det måske lidt mere specielt, og hvordan håndterer vi det? Det er fint, det tror jeg har været godt, og det har været vigtigt, og så er der også noget, man ikke gør det større end det er. Det er trods alt stadigvæk bare en kamp 11 mand mod 11 inden for nogle kridtstreger med en bold. Så det er sådan en god balance mellem at tage det rigtig seriøst, det der sker rundt om os, men samtidig også at køre lidt ned. I på jagt efter et udbanemål, så skal de score 3. Hvordan skal I få lagt den enkelte ind i kassen? Det tror jeg kommer af sig selv. Altså jeg tror at vores angriber vil få mange mand mod mand dueller derop, fordi de vil komme til at på et tidspunkt i hvert fald i kampen skulle fremad. Og lige meget om de scorer 1 eller 2, jo nærmest kan man sige, så skal vi bare score 1. Så er det også der har resultatet, så I må også se et FCK-hold som kan have tålmodigheden på sin side. Det er jo også nogle gange svært kan man sige måske at skulle holde den med at sige okay, vi bad 1-0, men vi scorer nu, så det er egentlig ligegyldigt. Altså, så på den måde, det mentale arbejde kan også blive en sjov ting i morgen, tror jeg. At det. Så altså, jeg tror, at det er mange hold, vi har svært ved at holde os for chancer. Og så er det selvfølgelig om at sparke den ind, kan man sige. Ikke? Men jeg kan ikke undgå, at vi får i hvert fald 2-3-4 chancer som minimum i morgen. Og så hvis man ikke sparker dem ind, så spiller man ikke Champions League, det er også fair. Og hvordan er den her afvejning med at spille jeres eget spil, som vi kender jer, som vi plejer at gøre næsten hver eneste gang, uanset hvad vi møder, og så selvfølgelig de her og andre lidt andre omstændigheder med, I skal tro lidt den anden vej, men ud fra, at I sikkert bliver presset lidt tilbage også? Ja, men det er det også, vi er, måske at være opmærksom på, at vi måske skal forsvare en lille smule mere, end vi er vant til, og også gerne vil. Og det er lidt anderledes, end vi grundlæggende i alle Superliga-kampe gerne vil have det. Og det bliver også igen en lad os kalde det en udfordring, men det bliver i hvert fald en ting, som vi skal være opmærksom på at sige, men det bliver måske lidt noget andet. Det har mange af de europæiske kampe, som vi har været vant til i FCK. Jeg tror, fansene på måske nogle gange kan være lidt mere vant til det, end måske de spillere, som vi lige har samlet her, som ikke har været vant til at prøve det på samme måde at spille Euro League eller Champions League vigtige kampe, eller gruppespil for den sags skyld. Så er det bare, når man spiller på udebane, det er bare noget andet. Hvad vil det betyde at gå videre? Ja, rigtig meget. Der er der noget, der ligesom også er sluttet for os andre her. Vi boede også på det samme hotel sidste gang, og samme stadion, og samme varme, og samme alt muligt. Og det gav en masse mærkelige, mixede følelser sidste gang. Så det er klart, det vil ligesom slutte et eller andet godt af. Det var så personligt, hvad det betyder for holdkammeraterne, for holdet som helhed med klubben? Nej, men altså, det er klart, hvis man ser på sådan på et Champions League eventyr for eksempel, så er det ikke noget af det, som kan kickstarte manges karriere, også udlandskarriere, og det er nogle af de hold, man taler om. Jamen, kan du huske Gravgaard og Linderoth hold, eller kan du huske de forskellige hold, 2010-2011 hold og så videre en stil. Det vil være lidt det samme som det her, så det er en eller anden fin rejse, som man skal ud på. God rejse.